vores studie i København sidder forfatteren Dan Turèll. Og Dan Turèll, du er ikke gammel christianit, men du har været en flittig bruger af Christiania. Hvis nu christianitterne ikke skriver under på den her aftale på mandag, tror du så, at Christiania bliver lukket? Nej, det har jeg ikke fantasi nok til at forestille mig. Hvorfor ikke? Man kunne lige så godt lukke Brønshøj eller Husum. Hvad mener du? Jeg mener, at det bliver vanvittigt dyrt for det danske samfund at nedlægge Christiania. Men det må du forklare. Nu er det et spørgsmål om, hvor mange beboere der er på Christiania. Nogle bruger tallet 1.000, jeg har andre lejligheder hørt tallet 3.000. Men under alle omstændigheder er der et par tusind mennesker, der bor derude. Med den bolignød, der er i København, vil jeg gerne se den politiker, der kan garantere et par tusind mennesker husly fra den ene dag til den anden, hvis man lukker Christiania. Jeg vil gerne vide, hvor man havde tænkt sig at anbringe det. Men der er også nogle andre åbenlyse problemer på Christiania. Altså, der har været problemer med hensyn til hæleri, hash, stoffer osv. osv. De problemer bør vel løses. Man kan vel ikke bare tillade en fortsat anarkistisk fristad, eller hvad vi skal sige, i København? Så vidt jeg ved, har man samme problemer på Vesterbro, og jeg har endda hørt, man er til at have dem både i Aalborg og Fjerritslev. Men hvorfor er det så vigtigt at bevare Christiania? Der er skille i gode grunde. Den ene er bolignød. Den anden er, at Christiania er et af de meget få områder i Danmark, hvor mennesker, der ellers er blevet stemplet som tabere, outsidere, folk, der er gået ud af samfundet og ikke har kunnet finde en plads, alligevel har fundet en plads, hvor de er i stand til at fungere. Vel at mærke uden læge og psykiaterhjælp. Så den regning, der kommer, hvis Christiania bliver lukket, den kommer også over Sundhedsministeriet. På, at det kan lade sig gøre, at Christiania overlever under de nye vilkår, der er sat op, nemlig at forholdene på Christiania skal lovliggøres. Alt kan lade sig gøre, hvis christianitterne og politikerne fra hver sin side udviser en rimelig fleksibilitet og en indbyrdes forståelse. Men hvis du nu til sidst sådan skulle hurtigt rise op, Christiania i begyndelsen af 70'erne, det var et sted, hvor anderledes mennesker fandt sig et fristed at leve. Man må sige, i dag ser jo lidt anderledes end de flippede 70'er. Hvad formål har Christiania egentlig nu? Nu har Christiania, det er derfor jeg sammenligner med Brønshøj og Husum, nøjagtigt samme formål som enhver anden samlet beboelse. Der er mennesker, der lever der. Der er mennesker, der arbejder der. Der er mennesker, der får børn der. De er vant til at være der, og de har skabt et område, der er deres, ud fra deres egne præmisser. Hvad har du selv brugt Christiania til? Det er samme, som jeg bruger den øvrige del af byen til. Jeg har bare været observatør. Jeg kommer og kigger, jeg går til at ud og høre musik, jeg taler med folk derude.